Så får vi ham lige med igen. En lille søde hundevalp. Bølle. Men han er stadigvæk hikke. Og så må I endelig huske at like alle mine film med min søde hundevalp, Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der.